Velgørende organisationer kommer til at savne store sponsorchecks i år. Finanskrisen tvinger nemlig mange virksomheder til at droppe deres donationer til godgørende formål. Det forventer en række af landets indsamlingsorganisationer. Jonas Salomonsen orienterer. Når indsamlerne ringer på døren Hej. hos virksomheder, Hej, jeg kommer fra Dansk. får de i år ikke lige så mange penge i den her, som de plejer. Flere store velgørende organisationer forventer færre checks fra selskaber i år 2009 som en direkte konsekvens af finanskrisen. En af dem er WWF Verdensnaturfonden, siger Verdensnaturfondens ansvarlige for større donationer, Bettina Albrechtsen. Det er jo tydeligt, at de falder fra, fordi at de ikke evner at betale, fordi virksomhederne har en rigtig presset økonomi, og nogen endda er ude i konkurs. Så det er jo klart, så er der jo ikke penge at tage af. Man kan ikke plukke over en skalle. Sten Valentin, der er lektor på CBS og ekspert i virksomheders sociale ansvar, vurderer også, at finanskrisen kan få firmaer til at spare på velgørenhed. De virksomheder, som bliver, og det er jo mange virksomheder, som bliver påvirket af den finanskrise, vi har, og at, kan man sige, at julen ikke drejer lige så hurtigt, som de har gjort, kan blive nødt til at skære ned på en masse af de små omkostninger, de måtte have, som ikke har direkte at gøre med deres kerneforretning. Så på kort sigt kan man godt forvente måske, at eksempelvis bidrag til velgørenhed kommer til at gå lidt ned. Røde Kors har talt med ellers loyale bidragsydere, der på grund af finanskrisen er nødt til at droppe en del af donationerne, og forklaringen er ifølge pressechef Hans Bæk Gregersen ganske enkel. Det er jo svært at gå ud og give også 500.000, hvis man samtidig 24 medarbejdere. Og enkel, det er konsekvensen af manglende bidrag også. Vi er jo afhængige af at få støtte fra både virksomheder og fra fonder og fra private. Hvis vi får færre penge ind, så betyder det, at vi kan lave færre aktiviteter rundt omkring i verden. Så det har konsekvenser i den anden ende. Og du kan høre mere om finanskrisens konsekvenser for virksomheders velgørenhed efter Radioavisen. Finanskrisen er over os, og den rammer nu også velgørenhed. Det er landets virksomheder, der i år forventes at droppe donationer til gode formål. Hør mere 7:20. En række velgørenhedsorganisationer frygter, at de danske virksomheder er så presset af finanskrisen, at de vil give færre bidrag til velgørenhed i år. Jonas Salomonsen har besøgt en af de virksomheder, der vil skære ned på velgørenheden. Den 8. oktober 1846 mødtes 24 borgere i den sydfynske provinsby Faaborg. De havde hver 25 rigsdaler på lommen, og med den kapital stiftede de Sparekassen Faaborg. Næsten halvandet århundrede efter, i år 1990, havde Sparekassen vokset så stor og stærk på Fyn og lod sig omdanne til et aktieselskab. De værdier, der dengang var i Sparekassen, blev lagt i en fond. Fondens værdier blev investeret i aktier i den nye bank, og udbyttet herfra blev i de efterfølgende år blandt andet brugt til at støtte lokale foreninger, der havde oprettet en konto i Sparekassen Faaborg. Umiddelbart virker det som en utroligt generøs bank, men i virkeligheden er det benhård business. Marketingchef i Sparekassen Faaborg, Erik Moretto, forklarer. Vi støtter til velgørende formål, ikke for vores blå øjnes skyld. Der er ikke noget i støtten, eller der er ikke noget i vores markedsføring, der er et filantropisk foretagende. Vi støtter, fordi vi tror på, at det er med til at give os flere forretninger. Al markedsføring, heriblandt også det, der hedder støtte til velgørende formål, ja, det bygger jo på den forventning, at vi ved det arbejde, får en goodwill, der gør, at folk synes, det kunne være skægt at blive kunder, og godt at blive kunder i Sparekassen Faaborg. Så det er derfor, vi gør det. Det er ren forretning. Andet er det. Men ligesom mange andre virksomheder, er den Sydfynske Bank blevet ramt af finanskrisen. Bankens aktier er de seneste 6 måneder faldet med over 50%, og det får konsekvenser for fonden og dens velgørenhed. Den værdi, aktierne har, den skrumper ind. Og det vil også sige, at det udbytte, man har, at de forretninger, der er i fonden, de bliver jo mindre, når der er færre værdier at arbejde med. Så det er en helt naturlig årsag til, at fonden så ikke har så meget at gøre med, som den har haft tidligere. Og billedet er det samme over hele landet. Flere af de største velgørende organisationer forventer færre bidrag fra virksomheder og fonde i år 2009. En af dem er Røde Kors. Pressechef Hans Bæk Gregersen siger: Når vi snakker virksomheder, der har vi budgetteret med et fald i indtægterne i forhold til i år. Og det hænger simpelthen sammen med, at når man som virksomhed skal støtte Dansk Røde Kors for eksempel, det er jo svært at gå ud og give også 500.000, hvis man samtidig 24 medarbejdere.
Henrik Merkelsen, der er lektor på CBS og ekspert i virksomhedskommunikation, er enig i, at finanskrisen kan føre til, at virksomheder dropper donationer til velgørenhed. Når overskuddet det skrumper, så er der færre penge at give af, og det vil ramme sponsorering af velgørenhed på samme måde, som det vil ramme markedsføringsbudgetter over en bred kamp. Der vil der ofte ikke blive skelnet mellem de her ting, fordi at mange virksomheder i udgangspunktet giver de her penge med en forventning om, at det vil give noget goodwill, altså er sammenlignet med markedsføringsaktiviteter. Tilbage i Faaborg Sparekasse har marketingchef Erik Moretto bemærket, at det lige nu er et dårligt tidspunkt at bruge penge på markedsføring herunder velgørenhed. Vi er ude og agere i et marked, hvor kunderne måske siger, det der med at skifte pengeinstitut her nu, det er måske ikke lige nu, vi skal gøre det. Vi ved, hvad vi har. Vi ved ikke, hvad vi får. Sparekassen Faaborg vil i år bidrage med 200.000 kroner mindre end sidste år, og det kan kombineret med de i øvrigt faldende reklameindtægter, ifølge marketingchefen selv, tvinge lokale foreninger til at omlægge driften eller risikere at lukke. Men det giver ham ikke dårlig samvittighed. Vi har det i og for sig ganske godt med det. Altså, hvis jeg gik ud og sagde, at verden den ville bryde sammen på grund af de 200.000 ikke kom, så tror jeg nok, jeg ville lyve, fordi at det samlede bidrag fra vores side sidste år lå på ca. 800.000 kroner. Det er en nedgang på måske et sted mellem 20% og 25% i gaveuddelingen. Men det hjælper ikke noget. Vi kan jo ikke rende rundt og forære nogle penge væk, der ikke er der. Altså, så på den måde kan man sige, der kan vi bare håbe på, at recessionen eller at nedgangstiderne, at de vender til noget positivt, og vi så igen kan begynde at skrue på skruerne. Nu sagde jeg, at vi har skruet ned for blusset. Det kommer de ske den dag, hvor vi skruer op for blusset igen. Så tingene skal nok komme igen, det er jeg overbevist om. Du eller din virksomhed kan selv slå et slag for velgørenhed, når 12 af landets største humanitære organisationer går sammen og afholder Danmark